Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til noget random gaming. Til dag kigger lidt på det spil, der hedder Cube World. Og jeg har Pjavn med. Hej. Han er en glad lille frø. Hej. Jeg hopper. Lille frø. Hopper på den nu, kan jeg. Og vi har faktisk lidt rundt her og spillet et på en multiplayer server over noget LAN-forbindelse. Yep. Og med nogle heste. Du har fået en hest. Ja, en hest. Første pet. Og yes. Vi bruger faktisk rundt på sådan en, en quest-agtig noget. Der er en boss der, tror jeg. Åh, den ser ikke sjov ud. Nej, skal vi nok. Jeg lige skal heale lidt. Lige lege med ham først. Lige lege lidt. Så det her, det er faktisk... Jeg vil sige, det her, det er... Minecraft-agtig noget, hvor du bare så kun løb rundt og... Benny. Du døde instant. Han one-hittede mig lige. Ja, lad godt mærke til det. Shit. Jeg prøver at han skader mig. Din hest står stadig. Hjælper den ikke? Jeg døde også i der. Nå, var det noget med, at vi skulle tilbage til byen? Ja. Godt, vi skulle det. Så kan vi se her, så har vi udforsket sådan det her område her. Rimelig stort område, og det kan se, der er ret meget mere. Jeg ved ikke, om der kun er det her, eller om der bare er uendelig map. Ved du det, Bjørn? Jeg ved det faktisk ikke. Nej. Tror jeg da, altså. Men som vi kan se, så starter vi... hvor starter vi henne? Er det byen? Hvor er byen henne? Den kan jeg så ikke se på kortet. Ja, der skulle sgu da helt deroppe. Ja, det fuck, vi er gået langt. Man kan så ikke se det map der mere. Hvor byen er. Vi var for deroppe til at starte med. Tror jeg. Ja, det var vi faktisk. Skal vi... Prøv at gå derhen over. Ja. Ja, herhenne. Du er helt derover. Hey, over for you that, yeah. Nej, man går så rundt her i spillet, og så smadrer man blomster. Og i starten, der kan du ikke dræbe noget som helst. Altså, du sidder og kæmper mod en gris eller en ugle. Ja, Benny, han døde til en kylling. Ja. Men det snakker vi ikke om, eller? Der er en flue her. Men senere, som du så kommer op i level, der bliver det lidt nemmere. Og så. Men det er ligesom... Altså, man kan sige, det er Minecraft, hvor det så er... Uden at man skal bygge delen. Du løber bare rundt og nakker alle mulige forskellige monstre og explorer verden. Og samler nogle ressourcer. Ja, level up og skill tree. Yes. I kan se her, der har jeg nogle skills. Som ja, meget nice, ja. Og så har jeg noget nogle items. Man finder en masse lort hele tiden. Og her så kan man se hendes specs. Noget med power og HP og... en masse andre ting, og så finder man så sets, og man kan så også opgradere sine våben med at putte spidser på dem, og alle mulige crazy shit, lader jeg mærke til på et tidspunkt. Men spillet er kun i alfa indtil videre, så der er ikke lavet så forfærdeligt meget nu. Hvor fanden blev du af, Bjørn? Det går rundt her. Hvorfor en par er det dig, der går der? Nej, det er det. Der var i hvert fald rigtig mange, der sagde sådan, spil det, og Brian Run from Denmark, han er faktisk gang med at lave en serie med det, og han så spiller det her. Ja, så der kan jo bare spille ind til ham og se det her. Ja, det har han. Ja, de der friend er pisse, ja de. Men Bjørn og mig har faktisk kun spillet med de her to her. Vi kan lige nok den her ko derovre. Der er en helt flok kør. Hola. Go! Go. Fuck er det. Fuck det, jeg bare smadrer det der. Der er så også flere forskellige klasser, så jeg spiller som warrior, og Pjavn spiller som mage. Jeg kan sådan nogle crazy smadre alting attacks. Hvad er det ved at dø til en ko? Men du har ved at dø til en ko, det ikke? Det var lige ved at dø til en ko, det var lidt pinligt. Det første det er der... Ved du hvad jeg har fundet? Nej. Jeg har fundet sådan en her. Er den god eller hvad? Spørgsmålet den bedre end den jeg har i forvejen. Den er faktisk bedre end den, jeg startede med den her nemlig. Og så har jeg så fået den her nu, som Pjørn har fået til mig. Den er faktisk bedre end den, jeg har. Tror jeg. Jeg skal bare se crit tempo så lidt lavere. Til gengæld så... Det ved jeg sgu ikke. Der er så mere crit chance på. Den er sgu svær. Jeg tror bare, jeg bruger den. Det er jo sin smag i sag. Men Pjørn fik en hest, og man har også noget... Man finder noget mad til, som man kan få pets for, som man finder rundt omkring. Og ja, altså en slikkepinde og en pandekage og noget tærte. Har jeg fundet.
Det, og det forstår jeg ikke helt, at det er foder. Men man finder også nogle blomster her, og den kan du så slå ihjel, lave om til. Jamen, du kan lave noget til suppe og alle mulige ting hen ved bål, der faktisk er lige derovre. Så det er skide godt timet. Så I kan se, at I nakker lige den blomst derovre, går ind til bålet, trykker R. Og så har jeg unlocket nogle recipes, og så kan I se suppe her. Så laver jeg suppe. Det ser irriterende, fordi det der tekst står i vejen. Ja, den er blevet kæft, ja. Bar. Bag den der chat der. Og så bliver det selvfølgelig nat. I kan se, der er tid oppe i toppen. Og så kan man så sove. Og så går det dagen eller natten ligesom hurtigere. Begge instant, men det går sådan lige smule hurtigere, ikke? Ikke, ja, du står der og kæmper. Wow, man. Jeg fik onion. Fik du løg, man. Sur løg. Løgbosen, jeg skal lige hele. Hvor er vi egentlig henne? Der. Skal bare fremad, Banshee. Kunne gå sådan der. Go! Jeg er blevet level 5 nu, og det er fantastisk, altså. Jamen, så løb bare rundt på mappet, og så explorer du, hvad? Og det er i hvert fald, så der er mange ting, der ikke er blevet lavet endnu. Blomst. Hva? Ikke noget. Det var bare en blomst. Ej, det var bare blomst. Det var bare blomst. Så kan man også finde træ, og man kan finde jern i miner. Hvad er det, der svømmer der, Benny? Jeg ved ikke, jeg er lige gammel med at nakke en busk, så jeg kan få noget træ. Og der er en radise derovre. Der er en radise, det er en peacock. Det er en peacock. Skal vi se, om jeg kan få den, som jeg kan få den som pet? Ja, kan du lige noget gelé? Du kan godt lide gelé, kan du ikke? Kan du lige kan du lige slikpind? Kan du lige pancake? Kan du lige kage? Og så var der fandme at dø, mand. Sådan der, dø med dig, mand. Eller, fuck, jeg vil gerne have en radise. Kan man få den som pet? Det ved jeg ikke. Hvis det ikke er blå, så tror jeg sgu ikke, du får den som pet. Den er blå. Au! Men den er sur. Ah! En sur radise, mand. Der er radiser jo også at bære, ikke, Banshee? Sådan. Radise. Yes! Fik du den? Der kommer der en ork herovre. Hvad? Man møder sådan nogle NPC'er rundt omkring, som kommer ind, og så kan de så hjælpe en. Og så nogle andre gange, så er de så fjendtlige og begynder at slå ihjel og alt muligt. Og den anden gang, så er de friendly og hjælper dig. Jamen, det sagde jeg også. Har du gjort? Jo, jeg gjorde, man. Har du gjort? Det siger jeg. Han er vist med venlig, tror jeg. Jeg kan fandme snakke med dem på lang afstand, man. Hvad siger han så? I'm saving money to... I'm saving money to buy a boat! Det er godt, du, hej. Plukker lige noget blomst her. Og noget svamp. Skal lige bare op her? Altså, jeg følger bare efter dig. Jeg føler ikke, jeg er ikke mere på... Vi er på vej til byen, ikke? Jo, men det er rigtig vej, jo. Ja, ja. Vi skal den vej, for jeg viser... Hvad er det der? Hvad? En raccoon. Kan du da dø? Nej. Hvis man nu kan få den som pet. Shit! Nej, det kan man ikke. For den er sur, men... den er stærk. Hvad sker der? Hvad fanden bliver du af, mand? Du er helt derovre. Jeg er bare lige oppe på bakken. Bare lige oppe på bakken der. Bakken. Hej. Hej, Benny. Are you an adventurer? Yes. Se, vi har... Nå. Jamen så... Det hjælper os så. Ja, skyd den. Jeg kan ikke ramme den. Sådan der. Ja, du er bare glad for at slå på mig, det er du. Det er det, du er. Dumme syg. Ja, det kan man godt lide. Jeg skal... Sløve på folk. Jeg ved... Nej. Løber vi lidt rundt der? Der. Kan man ikke få den der som kæledyr? Men hvor er jeg? Jeg kan slet ikke se, hvor du er henne. Ja, bare lige om på den anden side af bjerget. Man kan få været som kæledyr? Nej, men nej, det kan man ikke. Det er den der trælseng der bare kan lide det. Sygt kunne indgøre. En træting. Den der bille. Og der er der en lille bille der, ja. Ja, pitches, ja. Bella. Ja, 35. Lige prøve at smække den for hårdt. Bum. Så er det på. Der døde din hest. Nej, den har ikke. Unconscious. Smack, gibbuff. Au. Så er det din hest? Det er lidt lort. Hvad var det, jeg samlede op der? Det var en leftovers.
Det er det der, at du kan gå ind til en identifier, og så... Power? 68. For at gøre det selv, eller hvad? Jamen, det mener det... Ja, det tror jeg, det må være sådan noget lignende. Ingen idé. Nej, jeg ved i hvert fald bare, jeg læste det der ved en af de der spurgte. Eller, når man snakker med dem. Hvis du har leftover, så skal du lige gå over og snakke med ham. Nå, okay, men tyder med det der. Fordi han er glad... Hvad er det der? Men som sagt, så er jeg spillet stadig alfa, så der er stadig mange ting, der er gammel belaget. Men sådan de sjoveste ting, kan man lave nu, i hvert fald. Sådan med at upgrade de våben, tror jeg. Og de er nogle svin, dem der. Hvad laver du nu, pjavn? Der er sådan nogle gnobolde herovre. Gnobolde? Ja, jeg ved ikke, hvad der er nu. Benny? Der er et dyr her. Hvad er det? Mor? Den løb her. Det kan en være, kylling? Den kylling der, det kan være, den godt kan lide noget. Noget det gelé. Kan du det? Kan du det? Kan du slikke pind? Æd det? Æd det? Prøv lige at se, om den kan lide slikke pind. Æd det? Kan du prøve at se, om den kan lide slikke pind? Slikke pind? Du kan ikke lide slikke pind. Kan du lide pancake? Kan du lide tærte? Så kan du fandme også bare dø med dig, din kylling. Din kylling. Smækker dig, mand. Satans kylling. Pjern, heal mig. Helt mig! Nej. Helt mig! Så drikker en ananas. Hvad du ved, mand? Fuck, jeg nakker dig! Bare smør den kylde, mand, så kan den lære det. Hvad sker der for, at de egentlig har meget liv alligevel? Kyllingerne? Ja, altså, jeg ved sådan en lille lort. Men det er sådan, hvis I sidder og spiller det her, så en af de første ting, jeg finder ud af, det er, at når man lige starter, så er alt bare hardcore. Det eneste, du kan nakke uden problemer, det er blomster. Og buske. Og buske. Ja, buskene, de er lidt svært. vi kommer til nogle de der ruiner, vi har været ved før, hvor der er de der sygt undead. Gør vi det, siger du? Tror du, vi kan nakke nogle af dem op? Det kan det altså, godt være. Sidst vi var over, var vi... Hvor kom der der? Der kom en apaka der. Vil du gerne have en slikpind? Der er en hund. Ja, de gider ikke have den skid, mand. Jo, du vil gerne have noget gelé-hund, det vil du gerne. Du vil gerne have gelé. Der er nogle Æd det! Den sidder fandme ikke æde det. Guard beetles herovre mig, de kan være ret grumme. Ruins of Longolan. Gugungugung. Of Fnødølen. Blø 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 og bugugungung. Helt sikkert. Helt sikkert. Og det var med Pjerns hund, der går der. Hvad? På vej ind i væggen og sådan noget. En collie. Ja. Collie. Du er min elskovs, Buffy. Jeg rider på dig, min... min buff. Min buff. Min bog. Kan vi nakke dem, eller hvad? Det kan vi ikke. Det kan vi ikke, siger du? Løb. Jeg kommer her. Jeg måske, jeg kan tage dem. Der døde dine... Ja. De er jo også plus 1, jo. Ja, nemlig, det var det. Det var det, der ikke var så godt, ikke? Men det var plus 1, så var det ikke sjovt. Nej. Nu lever vi bare rundt i en cirkel. Så går vi rundt om en undead. Undead. Så kommer min hest. Så går vi rundt om en undead. Smæk, sagde det. Altså, hvis jeg bare løber rundt om sådan her, så kan jeg godt tage den. Og så bruger den der, hvor jeg hopper. Det er svært, at du har, lille undead. Det kunne jeg også godt bruge. Det ser ret nice ud. Bum, sagde det. Ha-cha-cha, ha-cha-cha. Den er træhammer, det er min potens for længere. Kan jeg godt løbe derfor, kan jeg løbe derfor. Ja, bare sådan der. Bare løbe rundt her. Sådan løbe rundt og lige smækker den en gang med den. Det er fint nok, den bare går også. Hvorfor siger du, at jeg kan bare danse rundt om den? Hvad er det, der kom der? What the fuck? Det var den anden undead. Nå. What the fuck er det, der løber der? Kom så, Goblin, du kan godt hjælpe. Go! En Goblin? Prøv se, han hjælper. Hjælp! Prøv se. Han løber rundt i cirkel. Det er en flok her, mand. Nej, jeg døde. Så jeg lever i velgående indtil videre. Det er jo bare rundt i cirkler. Hvad er du for en? Jeg er en Scottish Terrier.
Kan du godt lide gelé? Det kan du godt, Kari. Kan du godt lide gelé? Det er bare som syge børn nok, altså. Kan du lide gelé? Ja, det kan du. Ja, du kan så. Oj, det går næsten der. Min gelé. Hvad laver du med dem, Mani? Jamen, jeg løber rundt i cirkler, altså. Det eneste måde, jeg kan tage dem på, uden at dø. Ja, altså, det er meget godt, du gør det derfor, så healer jeg. Ah, oh, nice, nice. Og din hest er ikke død nu? Den der lever op igen. Det var meget godt. Altså, hvad er noise? Hvad er en check? Ah, det er noise. Men ah, ikke også. Altså, den ene, den er næsten død, altså. Yes, vi må bare håbe, der er ikke nogen, der er svære inde i det der slot der, så er det der. Vi skal bare have de der svære. Ham der, han løber rundt sådan et kæmpe stort stykke svær, altså. Det skal jeg bare have. Og han er så dø. Jamen, det her det er så Cube World, det er rundt i cirkler. Lad os få rerunnet det. Det er faktisk det, det hele det går ud på. Ja. Hvad sker der for ham der? Han er ikke engang af midt noget, det gør. Åh, det gør det, skal bare stå. Hvad er det, hvad? Så løber vi rundt i cirkler. Ja. Yeah. Det er bare lidt rundt i cirkler, eller hvad? Nej, hvad var det, jeg sagde sådan? Hvad? Nå, jeg kan ikke bære mere. Jeg har gået sammen så meget lort, at jeg ikke kan bære det mere. Ej, det var dumt. Ej, det var dumt. Nå, det gør mig galt. Det ser sgu hyggeligt ud, det der. Hvad? Er de healet helt op igen? Nej, vel? Hvorfor lige, når du kigger på dem, er de ikke helt op? Jo. Okay, hvad fanden sker der for det? Ej, var du her? Fuck this. Hvad sker der for det? Det gider jeg ikke, jeg smutter. Det er hack, det er. Det gider jeg ikke. Væk. Væk puh, ja. Så går vi bare tilbage. Au. Au. Hvad er det, der er? Dværge? Hvad kalder du mig dværge? Hey, der er den store krav. Den er her igen, og står og nakker den. Der er flere og begynder. Arh, jeg har bare en flok efter mig nu, altså. Prøv lige at se. Kommer der endnu jamen, flere? Jamen, kraver, de kan godt lide det her. Kom så. Store krav, du kan godt lide det. Bring the party to you. Ej, jeg dør for hårdt. Ja, jeg er Benny Wong. Jeg er Benny Wong. Hoi. Ja, I'm Benny Wong. Hey, I'm Benny Wong. And I'm gonna see you in the next episode of Random Gaming. Oi, what's more? Hummer, hey.